Tryllekunstner Hokus Pokus. Sjov underholdning for børn og voksne. Tryllekunstner Hokus Pokus er rejsende i trylleri og festlig underholdning med et magisk trylleshow, der er uhøjtideligt og sjovt for både børn og voksne. Book Tryllekunstner Hokus Pokus på 40 52 23 08 eller besøg trylle.dk. Hokus Pokus optræder for alle typer forsamlinger. For børnefødselsdage og familiefester til firmafester og ved højtider som jul, hvor han også stiller op som julemand. Når tryllekunstner Hokus Pokus tryller for børn, lægges der stor vægt på at få børnene med i forestillingen. De hjælper med at udføre numrene og deltager i sjove konkurrencer på scenen. Børnene er i centrum, og der er altid tid til en snak om trylleri efter forestillingen. Showet kan også ses af voksne, f.eks. børnenes forældre. Børnene prøver at lure tryllekunstneren, mens de voksne morer sig over børnenes reaktioner. Har du brug for et underholdende trylleshow, der ikke tager sig selv alt for alvorligt, så kan du trygt engagere tryllekunstner Hokus Pokus. Ring 40 52 23 08 for et uforpligtende tilbud, eller besøg trylle.dk.